Jeg er Bo Clausen. Og jeg hedder Karen Sørensen, og Bo og jeg, vi skriver i fællesskab bøger om inklusion. Senest har vi lavet det her lille forældrehæfte, som handler om inklusion, og som egentlig tjener til oplysning om, hvad inklusion er for noget. Vi har skrevet det på en måde, så det kan forstås af alle, af professionelle, men også af forældre. Inklusion handler jo om at holde sammen på fællesskabet. Det er den fælles opgave. Det er den opgave med, at på trods af alle forskelle, så er vi sat i en sammenhæng. Det kan være i dagtilbud, i en skole, og så gælder det om, at der ikke er nogen, der glider ud af den sammenhæng, at der ikke er nogen, der glider ud af fællesskabet. Det er en fælles opgave, og i den fælles opgave, der har forældrene en meget stor plads. Når vi så samtidig ved fra undersøgelser, at ved skolestarten, altså i børnehaveklassen, der er op til 50% af forældrene, som ikke har tillid til de andre forældre i klassen. Så har vi en stor opgave, fordi sådan lidt groft sagt kan man sige, at når 50% af forældrene ikke har tillid til hinanden, så har 50% af børnene det heller ikke. Så i det lille hæfte her, der beskriver vi, hvordan man kan have nogle forventninger til, at det gribes an, at inklusion skal blive en realitet i klassen eller i børnehaven. Vi beskriver også, hvordan man ved nogle ret simple, hvad kan man sige, måder at arbejde på, kan gøre en stor forskel. Så vi håber, at hæftet her bidrager til en oplysning om, hvad inklusion er for noget. Men hæftet har også nogle praktiske eksempler, som vi har samlet op fra vores arbejde ude i områderne, og i de praktiske eksempler kan man jo bruge til, når man skal arbejde med inklusion i sit eget dagtilbud og på sin egen skole. Målet det er, at den gode sag, arbejdet med, at vi alle sammen skal være her, at det bliver en fælles opgave mellem dagtilbuddet, skolen og så forældrene. Så hvis man skal runde af, så kan man sige, at vi ikke er optaget af, om vi skal skabe inkluderende læringsmiljøer. Vi er optaget af, hvordan man får gjort det på den allerbedste måde for alle. God fornøjelse med opgaven.